Hej Ulle og resten af Københavnstrup. I stedet for den sædvanlige e-mail, så får I denne her filmoptaget lille rapport fra øen i Middelhavet. Jeg har nu været væk fra København i 6 måneder. Det er den længste tid, jeg har været udenlands nogensinde. Men kommer først tilbage til Sjælland, når Lars Løkke udskriver valg. Så er jeg nordpå de sidste 14 dage inden valget. Det lykkedes mig for 3 dage siden at slippe af med eller sende en russer med returbillet. Den har jeg så kendt i 415 dage, og det var altså nok. Så nu er jeg pludselig blevet single igen og bachelor, og skal udnytte det på det groveste her i resten af sommeren. Vejret er jo, som vi kan se, ikke til at kommentere. Og jeg har det fint, så har nogle kammerater, kanadier og englændere, som er forholdsvis afslappet, så det kan I altså også være. Men jeg håber snart at se jer igen. Jeg formoder, tænker på, at det en gang i løbet af august, så ender det nok med, at jeg tager flyet nordpå. Ha' det pænt og hils omkring jer, og I får lige et vy over min kedelige udsigt her en søndagsfrokost. Ciao! Ja, det er sgu det kedeligt. Ha' det pænt.